alle sammen, velkommen tilbage til den her YouTube-kanal. Undskyld, jeg ikke har lagt nogle videoer op her i et stykke tid, men nu kommer der et haul op. Det er, hvad jeg har købt ind i Bruuns Galleri, som der ligger inde i Aarhus. Og den første butik, vil jeg vise jer, det er den her butik. Og det er en butik, der hedder Skechers. Jeg ved ikke helt, hvordan det er. Og her har jeg bongen, så jeg kan se, hvad det koster. Og det er et par sandaler, jeg har købt. Og kassen, hvor fucking sej den er. Jeg har købt ikke lige de pæneste sandaler, men det er en, ja. Ja. Men det er en rigtig god sandal, og jeg er ikke lige den pæneste. Og det koster 600 kroner. Ja, så ligger de det her med i posen igen. Så har jeg det der. Der er et sæt herfra, som der er fra Føtex. Det starter lige med at vise. Det er et par natbukser. De er cute. De er små isvafler. Ja. Og så er der også en natbluse, der hører til. Sådan et natsæt. Og det koster 100 kroner. Så er den ikke cute. Det er sådan et nattøjsæt. Og så kommer det fra H&M. Og så har jeg købt 3 par strømper. Jeg tager lige bunge op. Det ene par står det ene mandestrømper, men jeg elsker sådan nogle mærkelige strømper. De koster 10 kroner, da det er burger og cola. Så har jeg et par, der koster 5 kroner, og det er popcorn. Så har jeg et par lyserøde par. Det kostede 5 kroner, og det samme gjorde popcornen også. Og så har jeg den her t-shirt. Den er hvid med en donut, og den koster 150, og de her shorts har de hørt med, og det er egentlig mandeshorts, men det kan man egentlig ikke se. De har hørt med, og så har jeg det her, det er egentlig også mandeshorts, de er bananer, det kostede 80 kroner. Og så har jeg købt denne her. Det er en kjole, det er lidt svært at vise, men ja, det er en kjole, den kostede 60 kroner. Så købte jeg den her kjole. Nej, så det er ikke en kjole, det er bukser. De kostede 129. Det var sådan en løse bukser med prikker. Så har jeg købt den her kjole til 80 kroner. Og så har jeg købt den her nækkjole. Det er fra en film, der hedder Grease. Så ja, og den kostede 50 kroner. Det var på tilbud. Så har jeg købt den her kjole. Den kostede 50 kroner. Og så har jeg købt denne her kjole. Den kostede 129. Det var det, jeg købte fra H&M, så det ligger vi her med igen. Og i alt blev det 729.
så har jeg også købt et par 10 pakker underbukser, ikke så spændende. Og så har jeg købt det her. Det er Instay Mini folie eller film. Det er fordi i første skæve, da jeg holdt det her med min mor, der fik jeg sådan et her Instay-kamera. Så ja, jeg kan lige prøve at få lov til at se det, hvordan ja, det gør vi sidst i videoen. Der viser jeg lige det sidste, jeg har købt. Og så har jeg købt noget i en Monkey. Det er den første gang, jeg køber noget i den her butik. Men se lige den her pose, den er fucking sej. Og det, jeg har købt en Monkey, det er den her fløde jakke. Sådan en lidt cowboys-agtig jakke. Den er leopard, og den kostede 200 kroner. Så den er jeg glad for. Så i alt blev det jo 200 kroner. Fordi det var det eneste, jeg har købt inde i Monkey. Så ja. Det var det, jeg har købt. Så. Ja, jeg prøver lige den her minimarked ind i min minimarked mappe. Sådan, hvis I vil have en video med, hvad der er i minimarkedet, så skriv det endelig. Nu kommer vi til det, ja, som sidste video. Jeg har fået det her Insta-kamera i lyserød, fordi det er min yndlingsfarve, og det hedder Flamingo Pink. Og det Insta Mini 9. Og kameraet ser sådan her ud. Ja, og på den her knap slår man linsen ud, og her tager man et billede. Så er der nemlig ikke noget film i. Og her skal filmen sidde. Det er den første gang, jeg prøver at tage noget her. Så. Og hvordan åbner man lige den her? Så åbner man den bare her. Det er den første gang, jeg ser, prøver sådan noget her. Hvordan fint skal man så sidde? Hvad sådan der? Ja, vi får ikke lige lov til at se, hvordan det virker, fordi jeg ved ikke, hvad jeg skal tage billeder af for at prøve. Jo, jeg tror, jeg går hen og tager et billede af. Et billede af min Marcus og Martinus plakat. Nu er jeg lige ud af det her hårde. Så vender jeg altså lige kameraet om. Fordi jeg tænker mig at tage et billede af det der. Men jeg tager lige et billede, og så vender jeg tilbage, når jeg går. Så kan vi gøre begge dele på en gang. Ser det sådan her ud? Jeg tror, man skal pille det her af.
Jetzt aber wüsste ich noch Pauligen. Ja, nun kommen wir. Komm mal die Müll hin. Der Assessore. So, dann kommen wir in die Skin. Ja, nu ser jeg, der er ikke noget på. Det ved jeg godt, der ikke er. Men så skal man vist gøre et eller andet sådan her. Se, så der så ser billedet sådan her ud, men jeg ved ikke rigtigt det der oppe bagpå, hvad det er. Jeg ved ikke rigtigt det om bagpå, hvad det er. Nå, nu er noget, man kan pille af. Jamen, det er bare noget, der skal sidde der. Ja, men se, så kommer det sådan ud sådan lille et. Men der er sådan noget sort noget her om bagpå. I må gerne skrive ned i kommentaren, hvis I kender sådan indstillekamera. Om det er nogen, der skal sidde der på, eller om det er nogen, der skal pilles af, fordi jeg ved det ikke. Det må I meget gerne skrive ned i kommentaren. Så det var alt fra det her haul, plus Insta-kamera. Så tusind tak, fordi I så med. Husk at give den her video et like. Det må I meget gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvad I gerne vil have. Få nogle slags videoer, eller hvad I synes om de her videoer, jeg laver. Så tusind tak, fordi I så med. I må have det mega monster godt, til vi ses i min næste video. Hej, elsker jer.